Hej, vi har udarbejdet en vaskehænder-kampagne til børneinstitutionen, der hedder Søtorp, og i den anledning så vil jeg gerne spille nogle af de numre, som børnene blandt andet skal synge og spille. Ja. Den første nummer, det hedder Der er smittekim at finde. Den lyder sådan her. Vi skal lige have lidt beat på. Det lyder sådan her. Når du tager i det der håndtag, når du tager i det der håndtag, er der smittekim på, når du tager i det der håndtag. Når du tager i det der håndtag, når du tager i det der håndtag, er der smittekim på, når du tager i det der håndtag. Så siger den, der er smittekim at finde på en stol og et bord, på legetøj, fingre, i sand og jord. Der er smittekim at finde, de alle sammen trapper på iPads, perler, blyanter og farver. Der er smittekim at finde, de er usynlige for et øje. Vask dine negle, så du smittekim kan føje. Der er smittekim at finde, de skal væk med vand og sæbe. Vask dine fingre, tør næse, mund og læbe. Der er smittekim at finde, nys i armen, hule nær. Undgå smittekim på hånden, vi dem ikke ser. Der er smittekim at finde uden luftningesagen. Så leg i den friske luft hele dagen. Når du tager i det der håndtag, når du tager i det der håndtag, er der smittekim på. Når du tager i det der håndtag, alle synger med for sidste gang. Når du tager i det der håndtag, når du tager i det der håndtag, er der smittekim på. Når du tager i det der håndtag, når du tager i det der håndtag. Og vi bliver i samme beat, og nu skal vi op og lave en såkaldt rytmedans, som bliver kaldt for smittekim. Vi flytter lige stolen, vi tænder på musikken, for beatet. Det lyder sådan her. Højre og venstre. Højre. Nu skal børnene skal have hånden op her. Højre. Klap. Venstre. Klap. Højre. Klap. Og venstre. Klap. Klap. To mere. Og klap. Klap. Nu skal vi til at gå fremad på slavetrin. Frem, tilbage, tilbage og frem. Og frem, tilbage, tilbage og frem. Drengene skal nu til at indstille sig på, at de skal til at råbe noget højt. De skal sige smittekim. Det siger smittekim. Og smittekim. Pigerne skal sige smittekim. Wii! Og smittekim. Wii! Og smittekim. Wii! Og smittekim. Prøv bare lige at blive stående. Nu tager man hånden ud her. Den anden hånd skal her. Det vil sige højre hånd. Den skal man lidt på brystet. Nu skal man prøve at se, om man kan lave en bevægelse, der hedder krop, knips, klap, knips. Krop, knips, klap, knips. Hvis den er lidt for svær for nogen, så kan man bare nøjes med at sige krop, krop, krop og krop. Husk, når man skal til at lave en lille knips, så skal man sætte tommelfingeren og langefingeren sammen. Vi prøver lige at sætte det hele sammen, og samtidig sige smittekim. Er I ved at være klar? På 1, 2, 3, den siger krop, knips, klap, knips, smittekim. Og smittekim. Wii! Og smittekim. Og smittekim. Bare stop her. Lige om lidt, så skal vi til at lære at skulle træde ud og ud og ud og ud. Det er som om tæerne lige skal ud og dyppes i noget vand. Skub væk og skub væk og skub væk. Og lige om lidt, så skal vi frem i noget, der hedder chiché, hvor man skal samle sine ben. Det siger et chaché og gå, gå, gå igen. Og et chaché og gå, gå, gå igen. Og et chaché og gå, gå, gå for sidste gang. Et chaché og gå, gå, gå. Så bliver man bare lige stående. Nu skal vi til at lære at tælle til 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Prøv at se, min krop, den siger freeze. Det er et smittekims freeze, hvor man skal stå helt stille, ligesom en lille istak. Smid. Men noget engang at sige smittekim. Det prøver vi lige igen. Lad det som om for eksempel man står og tæller til 4, samtidig med at man står og vasker hænder. Så siger man 1, 2, 3. Husk freeze. Freeze.
så går vi direkte videre til den næste sang, som vi skal synge, så vi slukker lige beatet her. Den hedder Skyld, skrub, sæbe på. Vi skal lige have støtten tilbage, og så er vi i gang. Den lyder sådan her. 1, 2, 3. Kom nu hen til vandet, vask og skrub. Kom nu hen til vandet, vask og skrub. Så ser den skyld, skrub, sæbe på. Fingre sammen op og stå og skyld, skrub, sæbe på. Fingre sammen op og stå og skyld, skrub, sæbe på. Fingre sammen op og kom nu hen til vandet, vask og skrub. Kom nu hen til vandet, vask og skrub. Så siger den, gå hen til håndvasken, træk ærmerne op. Smittekim skal væk fra hver en krop. Brug koldt eller lunken vand. Hænderne skal vaskes, så de bruges kan. Sluk for vandet, undgå vandspild. Sæbe på, en neutral og mild. Skyld igen, sæben forsvinder. Kig dig selv i spejlet, dejlige røde kinder. Smil og ryst, vanddrupper væk. Tag et ark, tør hænderne, tjek. Og smil og ryst, vanddrupper væk. Tag et ark, tør hænderne. Kom nu hen til vandet, vask og skrub. Og kom nu hen til vandet, vask og skrub. Vi stopper den bare her, så vi kan nå. Vi har nemlig 3 sange endnu. Den første, vi skal til at synge fra nu af, det er faktisk Bruno Mars Uptown Funk. Men vi skal synge den med den tekst, der handler om Smittekim. Den kommer her. Hvis vi lige kan få tændt den, så kommer den. Det lyder sådan her. Der var den. Den er startet nu. Og som man kan høre, så skal man faktisk lidt op og stå, når man skal synge den her sang. Er I ved at være klar? Åbn munden, når man synger. Tydelig tekst, den lyder sådan her. Drenge og piger, lyt med, når vi siger det ord, I skal lære. Af Smittekim den kære, sødt Torbi styrer. Hygiejne og håndvask, Smittekim i kloakken ned. Undgå sygdom, det er det vi ved. Ærmer op og stop. Skal vi vaske hænder i lukkent vand eller koldt? Vær stolt. Spar på vandet, vi ved du kan. Sæbe mild, undgå spild. Skyld og skrub, vær nu snil, en ren lap. Undgå shop, tørre hænder og så et klap. Vi skal vaske hænder, og vi skal vaske hænder. Vi skal vaske hænder. Rene fingre på et gelænder. Rene fingre på et gelænder. Rene fingre på et gelænder. Smittekim i sand og jord. På legeting, syng i kor og bak. Bak, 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 bakterier. På legeting, syng i kor og bak. Bak, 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 bakterier. På legeting, syng i kor. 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 Hey, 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 ho, prosit. Et hit. Spred ikke spyttet, det er dit. Undgå sygdom i år. Bakterierne I ikke får. Børn på stuen, i skoven, på rutsjebanen for oven. Med rene hænder, sødt Torbi flow. Børn I er mere end pro. Klatre op i top. Munkas løb, bakteriesvøb, tur i bus, baktus. Rene fingre på hver en tus, toilet i kø. Smittekim kan ikke tøf eller leg. Tjuhej, lys i armhulen denne vej. Vi skal vaske hænder, syng med. Vi skal vaske hænder, og vi skal vaske hænder. Rene fingre på et gelænder. Rene fingre på et gelænder. Rene fingre på et gelænder. Smittekim i sand og jord. På legeting, syng i kor og bak. Bak, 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 bakterier. På legeting, syng i kor og bak. Bak, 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 bakterier. På legeting, syng i kor. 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 Hey, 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 ho. Og så stopper den der. Så skal vi lige have de 2 sidste sange, vi skal synge. Så vi skal lige have stolen tilbage. Den kommer her. Det lyder sådan her. Nu
næste sang, den er ikke lang. Om lidt så skal I alle sammen op og stå og vaske jeres hænder og til bordet gå. Så siger I, vaske hænder, raske venner, knup med vand og sæbe, og væk med alt det slemme, tomme ligge glemme, når vi spiser, når vi griser og gør stort og tisser. Det var alt, hvad jeg havde, og jeg håber, at vi får en skøn vaskehænder-kampagne sammen med jer. God aften.